Hej YouTube. I dag skal jeg filme en FIFA pack-åbning. Den får jo hele tiden op. Og den er okay nu. Der er en, der hedder Oliver. Ham snakker jeg med, men jeg kan ikke høre ham. Men jeg kan høre ham. Så ja. Jeg kommer til at lave 2 deromkring. Ellers så kan jeg bare filme noget, når jeg får noget sygt noget. Fordi jeg plejer tit at få noget dårligt. Den bedste jeg har fået, det er nok Legends. 3-4 Legends, og alle sammen med Oliver. Og ja. Jeg har fået Pelle, tror jeg. Ej, det kan jeg ikke huske. Ja. Så, og jeg lægger link i beskrivelsen ved Olivers kanal. Det gør jeg som regel i alle videoer, som jeg har lavet. 2. Nej, det er den der mærkelige glitch med, at når der man åbner pakken, så kommer mange spil til lige, man får en legend. Og jeg tror lige på det der. Men det er godt, at man lige kan se, hvor meget pakken den går for. Så ja. Og husk at like videoerne. Og ja. Og husk at sub i min kanal. Og husk at tjekke Oliver. Oliver Plays MC. Han er en god YouTuber, en fra min klasse. Han filmer Lego Star Wars. Og snart Soccerstar. Og ja. Bare følg med ham. Han er en god en. Men ja, det var bare det. Og husk at like hans videoer og comment. Så også mine. Så ja. Jeg ved godt, at jeg ikke åbnede nogle packs, men det var bare en infovideo, at jeg kom til at lave flere videoer og sådan noget. Så ja. Ses. Hej. Og i fremtiden, der kommer nok til at lave videoer sammen med Oliver. Vi går nok til hangout. Så ja, ses YouTube. Hej.